Manden satte sig ved siden af mig, og der var vel gået et par sekunder, så lænede han sig ind og ville kysse, og jeg kunne lige mærke overskægget kildede lidt. Og der lukkede jeg så min hånd rundt om den kniv, jeg havde i lommen, og gjorde klar, og jeg huggede ud efter ham. Han må have fornemmet, at der skete noget i det øjeblik, for han begyndte at trække sig. Jeg sigtede efter mandens hals, men kniven plantede sig i kinden på ham. Jeg huggede med alt min foragt. Jeg havde fået nok. Verden er så stor, Lasse lille. Meget større end du tror, Lasse lille. Hvor er der så bedst på jord, Lasse lille? Hjemme hos din egen mor, Lasse lille. På et tidspunkt spørger jeg hende om, hvordan kan det egentlig være, at jeg, som det eneste barn i den her flok, er blevet udstyret med den her læbeganespalte, eller hareskår, som det konsekvent blev kaldt dengang. Hvorfor har jeg det? Og så sagde hun de ord, som for altid brændte sig fast i min lille drengesjæl. Det er et dæmonmærke. Og du er sat her på jorden for at teste min tro. Og med min viden om dæmoner blev jeg ret forskrækket. I en tidlig alder, der synes et par af mine brødre, at det kunne være rigtig sjovt at vise mig en film, der hedder Eksorcisten. Og i den film er der en lille pige, der bliver besat af en dæmon. Og jeg blev rædselsslagen. Jeg tænkte, at er det, jeg har inde i mig? Og jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle hente hjælp. Vi fik aldrig talt om, hvad hun helt specifikt mente, men den betydning, jeg lagde i det, er, at jeg var blevet berørt af det sataniske, og var derfor blevet sat på jorden for at teste hendes tro, som hun sagde, men også for at være modvægten til alt lyset, der fandtes. Jeg var uønsket. His der varme her slud, Lasse lille. Overalt dog råder Gud, Lasse lille. Det var en martsmorgen i 1981. På det tidspunkt var jeg 5 år gammel, og jeg var i fuld gang med at røve en diligence ude i gangen, og derfor var jeg iført den obligatoriske cowboyhat, og jeg havde et lille halstørklæde op for munden, så folk ikke var i tvivl, at det enten var Dick Turpin i western setting, eller en lille cowboy, der var gået over på den mørke side. Jeg havde røvet diligencen, og der ringede det på døren, og jeg fik åbnet og gik hen og kiggede, og der stod et par politibetjente udenfor. Jeg blev ret forskrækket, fordi jeg tænkte, de kunne jo ikke allerede have hørt nyheden om den her lavbenede røver. Så jeg stak af.
Det var dog ikke mit røveri, de var kommet for at antaste eller noget. Politiet var kommet for at sige, at min far var druknet. Min far var fisker og havde ernæret sig af fiskeri hele sit liv med et kort afbræk, hvor han arbejdede på land. Og der var sket det, den her nat i marts, efter en hård dags arbejde, havde de smidt ankeret og kunne omsider få lidt velfortjent søvn, de her kære fiskere. De var 3 mand ombord. Der var min far, Mogens, og så var der Alex, som også arbejdede på dækket, og så var der skiberen, som hed Niels Christian. Og de var hoppet i køjerne, da ulykken indtræffer. Og jeg ved ikke præcis, hvad det var, der skete, men jeg har hørt, at kutteren nærmest gik over i 2, og gætter på, at skibet er blevet påsejlet. Og derfra gik det stærkt, så fra at være et sikkert helle, som holdt oceanet udenfor, blev kutteren lige pludselig noget livsfarligt, som ville trække dem med ned, hvis de ikke kom afsted. Og Børs Mose, skiberen, var den første, der var på banen og sagde, kom så drenge, så skal vi op. Og råbte desperat efter sine venner Mogens og Alex. Og de begav sig afsted fra havet, var hurtigt og vidste ikke nogen noget. Børs Mose kommer op og får set sig omkring og ser den her flåde, som ingen fisker nogensinde ønsker at stifte bekendtskab med derude, nemlig redningsflåden, og kravler ombord og får set sig omkring. Hverken Mogens eller Alex er kommet med op. Han er i sit nattøj, det vil sige, at han har sådan en lille bluse på og et par underbukser, og det er i marts, og det er koldt, og han sidder og råber efter sine venner, indtil han ikke har mere stemme at råbe med. Og han kommer så først i land morgenen efter og bliver reddet og er på alle måder tomhændet. Jeg fik ikke nogen hjælp til det. Jeg forstod ikke rigtig omfanget af, hvad død var for en størrelse. Jeg kunne ikke rigtig forstå, at jeg aldrig skulle se ham igen. Jeg forstod ikke, at jeg på det tidspunkt havde hørt min fars stemme for sidste gang, havde hørt ham kalde mig sømand for sidste gang. Alle de ting forstod jeg ikke på det tidspunkt. Da jeg var 5 år gammel, begreb jeg ikke rigtig, hvad det var. Jeg fik heller ikke lov at deltage i begravelsen, fordi jeg var trods alt for ung, blev der sagt. Jeg var dog med til gravøl efterfølgende, hvor jeg husker mange grædende mennesker og samtaler og folk, der nussede mit hår og kiggede på mig og lagde hovedet på skrå. Men ellers så husker jeg ikke, at der sådan blev åbnet op for nogen form for samtaleterapi, hvor det ligesom blev spurgt, hvordan har du det egentlig? Når Guds engle følger med, Lasse, Lasse lille, ingen sjæl gør dig fortræd, Lasse, Lasse lille. En dag, hvor jeg kommer hjem fra skole, at hunden er ude i hundegården, og jeg kommer ind i huset, og der er fuldstændig stille. Det plejer der ikke at være. Der plejer altid at være mennesker, men det er sådan en af de her sjældne gange, hvor der ikke er noget. Og jeg er ikke nået mange skridt ind, før det sker, hvor han er over mig. Han slår mig, han holder mig hårdt i nakken, og jeg bliver tvunget ned i madrassen. Han vender mig rundt, slår mig i maven, jeg mister al luft. Og jeg er rædselsslagen, jeg er bange, og han holder mig så hårdt, at jeg næsten ikke kan trække vejret. Og for en stund mister jeg bevidstheden. Han binder sit bælte rundt om halsen på mig og strammer til. Og lidt efter siger han 3 ord, eller ikke 3 ord, han siger nogle ord, som virkelig hægter sig fast og sætter sig i huden som sådan nogle små sorte torne, som ikke er til at fjerne igen. Og han siger, du skal sutte den nu. Det er ord, der hjemsøger min bevidsthed, og nogle gange synes jeg, at jeg kan høre sådan en fantomstor hvisken om natten, når jeg vågner op. Og andre gange, så synes jeg, at jeg kan fornemme smagen eller duften af ham, og det er som om smagsløgene, de husker noget, som reelt set ikke foregår. Jeg bliver fanget i det, og jeg forsvinder. Det er som om,
at Fedtmule og Mickey Mouse og Pluto og Anders Sand og Anders Sinde, de mister al deres farve. De bliver bare til sådan nogle taglige tegninger. Det samme med Tom og Jerry, de bliver bare til en mus og til en kat. Der er ikke noget, der er sjovt mere. Jeg var 7 år gammel, og jeg var voksen. I en alder af cirka 13 er vi en gruppe drenge, der er samlet omkring telefonen. Vi har ringet op til træfpunkt, og intentionen er, at nu skal vi edderfløjte med, se om vi ikke kan få fat i nogle kællinger, og gerne nogle med store patter. Og det er jo almindeligt kendt, at de godt kan lide små 13-årige drenge, for vi var jo nogle charmerende små flottenheimere. Og vi sidder der og kæfter op og taler med alt og alle, og får flere gange at vide, at nu må I godt dæmpe jer, drenge, og have jeres mødre igennem, og hvad hedder de i øvrigt? Og på et tidspunkt sker der så det, at der er en, der hvisker, er der en dreng på linjen? På det tidspunkt stopper mit system simpelthen. Det er som om blodet fortykkes i årene, og jeg kan mærke sådan en kappe af is lægge sig over mig. Kort tid efter siger jeg til drengene, jeg skal hjem nu, jeg skal hjem og sove, jeg skal have et eller andet, jeg må bare væk, jeg må tage luft. Og samtidig fik jeg en idé. Da jeg kommer hjem, sætter jeg mig ind på mit værelse og venter på, at huset ligesom falder til ro. Og om natten løfter jeg så røret på den telefon, der er derinde, og trykker 0059, som er adgangskoden til træfpunkt. Og jeg finder på, at jeg skal hedde Christian. Og jeg smider jo så derefter mit levende arven ud i den her strøm af stemmer. Og Christian er et rigtigt menneske modsat mig. Han har politiske holdninger. Han oplever noget i løbet af sin dag. Han taler med andre mennesker, han tager på ferie, og han spiser alt muligt forskellig mad. Og Christian kan godt finde ud af at styre sådan noget med alkohol og sådan noget. Og Christian er aldrig bange for at lægge sig til at sove, for han ved, at han lægger sig bare til at sove og vågner op næste morgen, og alt er fint. Sådan går der en periode, hvor Christian danser rundt i det her opfundne univers, indtil den dag, hvor øjeblikket indtræffer, hvor der bliver sagt, er der en dreng på linjen? Jeg var en dreng, og jeg var på linjen. Jeg svarede, og efter kort tid havde jeg en aftale med den hviskende mand, som var i den anden ende af røret, som havde smidt sit arven ud. Vi aftalte, at vi skulle mødes ved den lokale Toyota-forhandler midt om natten. Han kom fra Hvidebæk, og jeg boede i Ringkøbing og skulle blot gå derover. Jeg lagde røret på og tog en ting med i lommen, som var en del af min plan, og sneg mig ud af vinduet, og afsted gik det. Der var ikke særlig langt over til Toyota-forhandleren, og da jeg nåede frem, stod jeg og spejlede mig lidt i de her store forhandlervinduer og kiggede ind på de urimeligt dyre biler. Og et kort øjeblik frygtede jeg, at når den hviskende mand dukkede op, der ville han håne mig og sige, hvad er du dog for et underligt lille væsen, står der med din skæve mund og din grimme næse og dit grimme tøj, og du er jo ingenting. Du er dum, og du er grim, og du er uduelig. Lidt efter dukkede den her røde Opel Kadett op.
Han trak håndbremsen, og den her karakteristiske lyd af håndbremsen, der blev trukket, var samtidig også det punkt, hvor min sjæl nærmest blev forankret i øjeblikket. Jeg kunne ikke flygte væk fra det, der var ved at ske. Han kommer ud og spørger, er det også Tro, der har en aftale? Han er en lille mandsling med sådan et krøllet hår og nærmest usynligt overskæg, og tøjet er alt for stort. Han ligner en dreng, der har taget sin fars tøj. Han ser underligt gammel ud. Jeg bekræfter, at det er os, der har en aftale. Og han står og kigger sig nervøst omkring og siger, at vi skal vel ikke være her. Det havde jeg håbet, han ville sige. Så jeg siger, nej, jeg kender et godt sted, hvis du vil med. Og det vil han gerne. Vi kan jo køre min bil, siger han. Jeg sætter mig ind i bilen, og i samme sekund døren lukker, har jeg hans hænder på mig. Og han spørger, kan du bare godt lide at få pik? Altså nogle gamle mænd, kan du godt lide sådan noget? Alt ind i mig vender sig. Jeg har lyst til at bare kaste op i skødet på ham. Alligevel kan jeg høre mig selv sige ja. Derefter anviser jeg ruten. Vi kører af Ringvejen, kører ud til noget, der hedder Holstebrovej og drejer til venstre. Vi skal ned til det, der dengang var Statsamtet. Og vi parkerer der. Statsamtet ligger op til en lille skov, og om på den anden side af den lille skov er Heldagsskolen, hvor jeg gik i skole. Jeg kendte skoven rigtig godt, både i dagtimerne, men også om natten, da jeg ofte havde været der, når vor herre havde trukket det sorte sjal hen over verden. Vi gik ind i skoven, og jeg fandt et sted ved et væltet piletræ, hvor drengene i skolen, hvor vi ofte legede der, så jeg kendte området rigtig godt. Og satte mig til rette og sagde, at vi skal være her. Manden satte sig ved siden af mig, og der var vel gået et par sekunder, så lænede han sig ind og ville kysse, og jeg kunne lige mærke overskægget kildede lidt. Og der lukkede jeg så min hånd rundt om den kniv, jeg havde i lommen, og gjorde klar, og jeg huggede ud efter ham. Han må have fornemmet, at der skete noget i det øjeblik, for han begyndte at trække sig. Jeg sigtede efter mandens hals, men kniven plantede sig i kinden på ham. Jeg huggede med alt min foragt. Jeg havde fået nok. Manden skreg og løb derfra. Jeg rejste mig op og besluttede, at jeg ikke skulle løbe efter ham. I stedet løb jeg direkte tilbage til bilen, han havde parkeret, og jeg piftede hjulene. Og så løb jeg af cykelstierne hjem. Jeg vaskede min mors kartoffelkniv, som det var, og lagde den i skuffen igen, og krøb ind under dynen. Og lå og tænkte, at nu ville politiet nok få fat i mig. Jeg var lidt bange, men samtidig følte jeg det også som en sejr. Jeg kunne slå igen. De kunne gøres fortræd.